er kræftpatient, hun skal have pillen. Spiller det ikke på bordet? Som I kan se, virker cancerpillen på vores patient i løbet af få sekunder. Har du også et familiemedlem eller en ven, som er blevet ramt af cancer? Det kan du nu gøre en ende på med cancerpillen. Hvis mere om cancerpillen, køb den ind på vores hjemmeside cancer.dk.